Yes, god aften, så klokken 7. Ser lidt mørkt ud der. Klokken 7. Jeg ser TV-avisen, jeg ligger og ser når det der Flight Simulator 2020 video. Det er altså flot. Det ligner altså nærmest virkeligheden. Så, men det kræver altså, at man har en kraftig moderne computer og spiller sådan noget. Så det kommer jeg i hvert fald til at rode med en gang. Hvis jeg overhovedet får en kraftig, det kan godt være, at jeg får en hurtigere computer. Men det er så ikke sikkert, at det er sådan en, der kan køre sådan en. Ikke hvis jeg køber noget der på blåvis til 3.000 kroner, sådan en af 9. generation og 10. generation. Men det må jeg lade være med at gøre så. Jeg kan ikke køre Flight Simulator 2020 på en Intel Core i5. Lad os tage et glas cola. Tænk på lige at tjekke. Jeg skal også lade, jeg spiller det der airline sim på engelsk. Så jeg har tænkt mig at køre det der flyselskab i mange år. Så som sagt, det kun kan gå års mellemrum, før der starter sådan en server igen. Desværre på den server, det der aktiemarked. Man kan ikke putte sit flyselskab på aktiemarkedet. Og så spille det der aktiespil. Man kan ikke bruge sit overskud i flyselskabet til at opkøbe aktier i andre flyselskaber. Så det var det, der spillede. Det kunne man på de gamle server. Det var faktisk meget sjovt. Man kan investere i aktier i de andre flyselskaber. Så faktisk nærmest, man kunne opkøbe deres flyselskaber. Hvorfor de ikke gør det? De har stadig en server, det er bare umuligt. Jeg har prøvet flere gange. Det er umuligt at muligt at starte noget som helst, men nu kender jeg jo spillet bedre, nu ved jeg, at man skal lige de der gamle der. Så, er det altså server, der er 10 år gammel? Det er jeg. Og så sådan monster flyselskab. Jeg er lidt træt og sådan noget, derfor jeg snakker lidt mærkeligt og sådan noget. Jeg har det som om, jeg er på sovemedicin. Jeg vågner op i sådan en varm lejlighed hver dag. Jeg er som om, jeg er på sovemedicin eller sådan. Nej, jeg er sådan helt dopet, som om jeg er på sovemedicin. Jeg er træt, fordi jeg ikke sover. Jeg har ikke sovet nok i mange måneder. Jeg har ikke sovet nok i mange måneder, fordi jeg står bare op inden klokken 9. Så uanset om jeg sover klokken 4 om natten, eller 11, eller hvad jeg nu gør. Så med det, jeg tænkte mig at blive ved med at gøre, jeg skal ikke tage at sove til klokken 12 middag, så kan jeg så ikke sove næste nat. Så kan jeg jo få en time på øjet. Ligesom nu, jeg også ligger blundet der. Yes, det er den der oversigt. Det er så ikke forkert, jeg blev med at trykke på det her operationskontrol. Jeg kan bedst lige, den står på 0. Den står på 0, så viser den de flyvninger, der er lige nu. Så jeg kan se, at klokken er 17.02 i spillet. Så klokken 17.10 eller sådan noget, eller 30. Jeg kan ikke læse de der små skrifter faktisk. Jeg vil have lavet det anderledes. Jeg har for eksempel måske lavet det skrift Word. Der er også plads til mere tekst. Du kan godt have skrevet, hvor meget overskud er. Jeg vil gerne vide, hvor meget overskud er der på den der flight her. Men der kan man så klikke ind. Så man kan klikke ind og sætte. Så der er 8.100. Så der er en stor lang flight her tilbage, det er sådan en, der godt kan give 50.000, så altså, der er masser af plads i skriften. De kan godt bare skrive
meget beløbet var jo. Så. Så det er så 5.000, det var ikke meget. Nej, det er den der fra Los Angeles, London Heathrow, jeg har problemer med, med den flyvning, det er sådan en Boeing 767. Så den skulle man da nok tænke på at sætte ind et andet sted. Men altså, jeg kan ikke nedlægge alle mine ruter, men der er også masser af andre, der flyver. Det er det, der bliver svært og svært. Serveren er altså kun en måned gammel og kommer til at køre mange år. Det er slet ikke sikkert, at jeg overlever økonomisk. Det er, da konkurrencen er jo bliver hårdere og hårdere på de forskellige ruter, at jeg vil få med på sig. Det er jo så London til... til Los Angeles, 9.000 km væk, men jeg er så ikke den eneste, der flyver der. Så, men der er måde, man kan analysere sådan noget. Jeg har bare ikke overskud til det. Der er sådan noget analyse, man går ind og analyserer, hvem der flyver på Los Angeles. Det kan man gøre på alle mulige her. Rute, evaluering, tror jeg. Eller markedsanalyse, man kan gå ind og gøre sådan noget. London til Los Angeles. Nej, det er jo så nok på de ruter, jeg har. Hvorfor Los Angeles er ikke med der, så lad os prøve at tage en anden. Altså det er fordi, jeg ikke, der sidder der hundredvis, jeg har ikke overskud til det. Hvorfor Los Angeles ikke er med, når jeg er der. Men som London og Atlanta. Er det helt rigtigt, men det kan være, at man selv kan skrive. Los Angeles. Nej, så kan man se alle der flyver der. London til Los Angeles. Deres pris og alt muligt og deres priser. Der er så mange, der flyver der. Så kan man så se, hvem der har mest faktisk. Jeg har 9% af trafikken der. Jeg ligger faktisk nummer 4 der. Jeg ligger nummer 4 der. Så er jeg faktisk på listen. Så det er bare tilfældigt. Jeg har flyver kun der nærmest to få gange om dagen jo. Så jeg har faktisk 13% af trafikken. Men jeg har altså underskud. Så jeg har 13%. Så det er sådan, der er 8.800. Det kan man gøre på alle ruter. Så, men altså min pris er altså på default. Jeg har ikke ændret noget. Jeg har ikke sat den op, og jeg har heller ikke sat den ned. Så der er den der. Min Boeing 767-200 her. Det er altså ikke særlig godt, plus 5.000. Nu siger aircraft, mit fly der. Det må være den rute. Det ved jeg ikke, hvor tit flyver der. Jeg tog med også andre flyvninger. Flyver der. Tre gange om ugen, da. Jeg kan også se det på det der stations, Los Angeles. Jeg har tre, det er så kun den. Jeg har kun det der fly, tre gange om ugen flyver der. Min Boeing 67 her, Lux.
Det er den der. Men den har altså også været, Los Angeles, den har været 100%, 182. Den har været fuld sidste gang, var den helt fyldt jo. Så gav den 42.000, det samme billetpris. Økonomi 603, jeg måske kom til at ændre ved en fejl eller sådan. Så man kan sige, der de er utilfredse med sæderne og sådan noget. Seat space, måske godt være, jeg kom til at lave en åndssvagt. Jeg kom til at klikke på billet, men jeg kan ikke sidde, fordi jeg bruger mit rygproblem. Jeg bliver nødt til at lægge mig ned. Og jeg skal lige have to cola mere. Så jeg kan ikke sidde, jeg kan ikke blive med at sidde der, det er der for ondt i ryggen af. Jeg kan ikke sidde der hundredvis af timer på min sengekant. Jeg får sådan helt svært, fordi jeg har svar i ryggen. Jeg har været voldsomt overvægtig i mange år, da jeg har stået. Jeg har været overvægtig i 15 år. Min vægt er jo gået 10 kilo op, ja. Så nu kunne jeg have været overbelastet mange år. Jeg får problemer, når jeg bliver op som knæ og sådan. Så jeg skal jo, tabe min vægt, jo, men det er jo sådan ligesom med min... Min kreditkort skal ned på 0 kroner også, det ved jeg godt, men hvordan gør man lige det? Jamen det gør man ved at lade være med at bruge penge på, men det er nemt nok at sige, at der mangler penge hver måned. Det samme siger, hvordan får jeg min vægt ned på 80? Jamen det lader jeg være med at spise. Jeg spiser 2 skiver franskbrød hver dag. Og så skal jeg spise 2 skiver og 2 leverpostej med hver dag i 4 år eller sådan. Men hvem kan holde ud af det? Der er ikke mange mennesker, der kan holde ud og spise 2 leverpostejmadder i 5 år eller så. Der er ikke mange mennesker, der har lyst til at leve sådan nu. Så. Jeg har også et liv også, jeg skal igennem på noget. Det ved jeg godt, jeg ikke skal bruge penge på det der kreditkort. Jeg har også et liv, jeg skal lave, jo. Jeg skal godt have gerne cola hver dag, så. Jeg vil gerne have et eller andet. Gør en kødbutter, et kaj eller pizza eller noget andet. Så det er jo ikke, alkohol, jeg køber og kaffe og cigaretter og sådan. Der er jo ting, at jeg skal bruge mit hjem, som pålæg og cola og mad og sådan. Men jeg vil gøre for næste måned, vil jeg prøve at bare leve på det, jeg har, som at spise med min køleskab og så. Det var bedst, hvis jeg gjorde det resten af året, fordi så får jeg opbygget lidt penge på min kredit også den næste år. Ja, så vil der være nogle del 1000 kroner på mine forskellige kreditter til januar for eksempel. Så jeg har ikke brugt penge på august, september, oktober, november, december, januar. Så vil der være 6.000 kroner på hver kredit mindst. Så vil der være 6.000 på hver til januar. Jamen, så vil jeg have 18.000 kroner der. Så det vil der jo være at gøre med til at gøre det. Så lad os lige kigge på det der. Nej, så forstå, det er en engangschance, fordi man kan ikke starte noget her, og med et par måneder kan man altså ikke, hvis man ikke har prøvet det her spil før, det er ikke så god, man kan altså ikke starte et eller andet. Jo, det kan du godt, men du får ikke nogen bookings. Du kan altid starte et eller andet noget, et eller andet lufthavn.
og lege nogle fly og sådan noget, men der så får jeg så ikke nogen, så kommer jeg ikke til at tjene nogen penge. Jeg er nødt til lige at få mit pude og drætter mig, altid falder ned i ryggen. Så jeg skal lige bruge noget tid til at ligge på den rigtige måde. Som jeg gerne vil ligge. Jeg er også træt. Jeg er træt og varme og sådan noget. Det kan godt være, at der er køle, men der er altså ikke herinde. I min stue er der altså 5-26 grader. Det er altså døgnet rundt. Det er med til at trætte mig. Jeg skal også have købt også 25 grader nu, det er også om natten, det hele tiden. Men 25-30 grader, jeg skal også have købt sådan en aircondition, det gør jeg på et tidspunkt. Så er jeg så ligeglad med, at det koster 1000 kroner om måneden. Altså det er kun om sommeren, så bruger jeg så bare 1000 kroner om måneden i skum. Om sommeren, jeg gider altså ikke det her mere. Og det skal være en 30 grader varm lejlighed. Ligesom i juni måned, så